Ja. Det der, det er mit idiot, det der, Patrick, det ved du godt, ikke? Nu er jeg også bare snart mod dig, hvis du bliver ved. For du er godt sige. Hold kæft, Pia! Ja. Du er sådan. Ja, bare giv alt sammen til mig. Det gjorde noget også. Så er det stor en. Det er ikke sjovt. Kom nu! Du overlever. Ja, vi kan den der... Morten gør det småt. Den er herregod, det der spilkaster. Ja, fordi så er der en hel masse små, man skal holde øje med. Det er også virkelig godt. Ja, dårligt! Jeg er omrækket op. Der er nogle ben, der er lidt der. Midten først. Hvor er du dårligt, Daniel? Og nu op! Ja. Bare giv det hele for mig. Jeg havde lige mine. Jeg er ikke. Hvad kan du gøre? Jo.